Oskar Jørgensen, du blev smidt lidt for ulvene her. Med fraværet af fire jeg starter, så blev du startet på i dag, og du spiller en rigtig fin kamp. Hvordan ser du kampen? Jamen altså, en rigtig hård kamp for os, især når vi som sagt, som du siger, mangler nogle spillere og nogle vigtige spillere. Så vi var ligesom alle sammen tvunget til at steppe op i dag og ligesom yde vores bedste, og det synes jeg, vi gjorde. Så en rigtig god kamp og mange gode ting at tage med fra den her kamp, ja. Får du mesterskabsdrømme nu, når du ser, hvordan I kan spille i dag uden fire af jeres gode spillere? Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg vil bare sige, at jeg føler, at vi er på vej i den rigtige retning, og at vi har fået dannet nogle gode vaner, og ligesom smidt nogle af vores lidt dårlige vaner væk igen, som vi har haft noget af det sidste stykke tid. Så jeg vil sige, at vi er på vej i den rigtige retning, men mesterskabsdrømme, det tager vi senere. Du spiller med to rigtig, rigtig gode guards i Lawrence Alexander og Christian Benson. Føler du, at de hjælper dig til at udvikle dit spil, når nu du ikke får så meget tid, når de kommer tilbage igen? Altså helt sikkert, ja. Altså, jeg er meget heldig, at jeg får lov til at spille mod dem til træning hver dag, at de presser mig og giver mig gode råd selvfølgelig. Det udnytter jeg også, så ja, det er helt sikkert. De hjælper mig rigtig meget. Hvordan ser fremtiden ud for dig? Er du i Horsens de næste mange sæsoner, eller har du andre drømme lige nu? Altså, jeg har andre drømme, men den her, resten af den her sæson og næste sæson, der er jeg stadig i Horsens, så må vi se, hvad der skal ske efter, men selvfølgelig, jeg har nogle drømme om at komme videre til udlandet og spille professionelt, så jo, ja. Prøv med det.